Hej Søren, tak fordi du kom. Søren, du underviser her på KVUC i samfundsfag, erhvervsøkonomi og innovation. Kan du ikke lige fortælle lidt om det, du beskriver som den gamle og den nye Søren? Jo, endelig er det sådan to ting, tror jeg, man kan sige omkring det. Der er den gamle Søren, det er Søren, der sådan startede med at undervise for 7 år siden. Og så er der den nye Søren. Og så er der den nye Søren, så at sige. Den gamle Søren er en underviseren. Altså jeg tror i den periode, så tror jeg, der skete noget sådan, at jeg på en eller anden måde modnes. Det er nok bare ret banalt i virkeligheden. Men startede med at tænke, den her undervisning, eller sådan som jeg underviser, det går rigtig godt, og er det bare det i virkeligheden. Jeg skal bare gå ind, og så skal jeg videregive en masse information. How difficult can it be? Og det, der sådan skete lidt med den nye Søren, tror jeg i virkeligheden, det er, eller den nyere Søren, det er, at jeg bliver mere og mere i virkeligheden ydmyg. Og jeg bliver mere og mere, altså jeg kan se, det er en stor opgave, det at skulle undervise godt, på en og samme tid med, at det bliver meget mere sikker. Så det er sådan et paradoks i virkeligheden. Jeg bliver på en og samme tid, jeg er utrolig meget mere sikker i min undervisningssituation i dag, end jeg var, da jeg begyndte. Jeg er fagligt meget mere sikker, men jeg er også meget mere ydmyg. Jeg er meget mere ydmyg over for den situation, at få det her underlige læringsrum, tror jeg man kalder det, for det til at fungere ordentligt, og se, at det er i virkeligheden en kompleks opgave. Ja, og den nyere Søren, det er, hvad kan man sige, det jeg har kørt, der har været min default indstilling inden for undervisning, det har været at meget tavlebaseret. Fordi det er den måde, jeg selv bedst kan lide at blive undervist. Jeg kan meget godt lide selv komme til en forelæsning, sidde, og der er en, der inspirerende, der fortæller, eksperten, der giver mig viden. Og det synes jeg for så vidt stadig er for mig den bedste undervisning. Og det er den, der har været min måde at undervise på. Og sådan den nyere Søren, godt hjulpet på vej af gode kollegaer, det er sådan at sådan give en lille smule slip på kontrollen, komme lidt mere ud på, lade eleverne køre forløbende lidt mere selv, få inddraget eleverne mere i diskussioner på tværs mellem elever. Mm-hmm. Kan du ikke beskrive en af de undervisningsoplevelser, som har størst betydning for dig? For mig, jeg tror det der har størst betydning, det er nogle gange, når jeg har fået nogle mails efterfølgende fra kursister, der har skrevet til mig og sagt, hey, tak Søren for en enormt god undervisning. Tak fordi du har været motiveret. Tak fordi du har været motiverende. Tak fordi at jeg nu kan læse avisen bedre, forstå den bedre, og nu er jeg blevet mere afklaret omkring min videre studieforløb eller arbejdsmæssige beslutninger. Det er sådan, hvor man sådan tænker, okay, det giver faktisk god mening det her. Kan du beskrive en udfordring, som du har stået i din undervisning? Der er masser af udfordringer, og jeg tror, det er sådan nogle, der går igen, men der har været nogle udfordringer, har været det her med at få, tage klasseledelsen, have autoritet. Der har jeg fundet ud af, at det er godt, at man skal være, hvad der virker for mig i hvert fald, det er at være venlig, men også være relativt bestemt om, hvem der bestemmer i lokalet. Og en udfordring for mig er, at jeg underviser på et voksen undervisningssted. Det vil sige, at jeg går ind lidt til mine kursister som voksne, og derved giver dem et vist mål af frihed. Men hvis de ikke kan leve op til den frihed, hvis de larmer, eller hvis de gør andre ting, så det er sådan en ongoing udfordring. Hvordan balancerer jeg det her med at have kontrol, styre dem, samtidig med at jeg giver dem frihed som voksne mennesker. Dine bedste tricks eller undervisningsråd, hvad er de?
Jeg er meget grafisk tingene, og det viser sig også at være noget, som jeg kan videregive til mine kursister. Så jeg bruger meget i at illustrere, simpelthen tegne forløb, tegneprocesser eller tegneoverblik. Og sådan få det her faglige overblik og kunne kommunikere det videre til andre. Simpelthen tegne, her har du bankerne, og det går hen sådan, og så skal der sådan og sådan og sådan. Det forløb, den tegning er enormt brugbar. Derudover så tror jeg, at det er, hvad der virker for mig, og hvad jeg tror kunne virke for rigtig mange, det er at have en personlig interesse. Noget, der siger, at det her inden for mit felt vil jeg specialisere mig for. Eller specialisere mig indenfor. For mit vedkommende, der er det sådan hele automatiseringen af samfundet, sådan robotterne kommer. Og den bruger jeg enormt meget tid på sådan at dykke ned i, og det er mit fokus, og det bliver også lidt den prisme, hvor igennem jeg underviser. Så alle de andre ting, som jeg har igennem eller som jeg underviser i, det kommer igennem den her prisme på en eller anden måde. Jeg kommer igennem kernestoffet, men jeg har den her specialistviden inden for noget. Og det tror jeg, det er med til at give mig motivation som underviser selv, fordi det er hele tiden nye ting, men det gør også, at jeg så at sige har en profil. Altså, jeg er ham underviseren, der ved noget om det. Det tror jeg er vigtigt for folk. Og hvem vil du gerne give stafetten videre til? Og hvad vil du stille videre? Eller hvilke spørgsmål vil du stille til vedkommende? Da jeg læste op til at kunne undervise i erhvervsøkonomi, der tog jeg nogle kurser for dem, der hedder Aspiri. Der er sådan nogle, der tilbyder ekstra kurser i forbindelse med folk, der læser på CBS. Og direktøren derfra, Stefan van Rensburg, han er, synes jeg, en meget inspirerende underviser af forskellige årsager. For det første er han meget, meget dygtig. Han er meget humoristisk. Han kan sit stof. Men han går også lidt imod de her etablerede pædagogiske sandheder, didaktiske principper, der siger, at man ikke må tavleundervise. Han formår at have 5 timers ren tavleundervisning, og alle elever sidder og skriver og er motiveret, så det står efter. Så hans tanker om den her meget tavlestyret, men samtidig meget engagerende i virkeligheden undervisning. Og hvilke spørgsmål vil du give videre til ham? Ja, hvorfor han gør på den måde. Hvorfor det virker. Super. Tak, Søren.